Hej, mit navn er Britta Orling. Jeg ejer Klinik Kære, som er en akupunkturklinik, der ligger i Låsbygade i Kolding. Jeg arbejder med alle former for akupunktur, både moderne akupunktur og TCM, som er det traditionelle akupunktur. Og jeg giver også elektromagnetisk terapi og vakuumterapi. Det jeg arbejder mest med, det er smerter, hvad enten de er akutte eller de er kroniske. Så vil jeg i 90% af tilfældene kunne hjælpe dig. Der er få personer, jeg ikke kan hjælpe, men det finder vi hurtigt ud af. Det vil vi finde ud af efter cirka 2 behandlinger, om jeg kan hjælpe dig eller jeg ikke kan hjælpe dig. Men har du smerter, uanset om det er i hovedet, i skuldrene, i knæene, i ryggen, så kig ind forbi. Så finder vi en løsning. Og jeg er næsten sikker på, at jeg kan også hjælpe dig. Så jeg glæder mig til at se dig.